M&M Productions præsenterer... Vi er skyndt op, vi er nødt til at komme ud til vejen! Tempelriderens skat. Legenden beretter, at tempelridderen gemte en uvurderlig skat et hemmeligt sted i Europa. Og det er den skat, du leder efter? Ja. Med Katrine, Nis, Mathias og Fie. Fire sommerferieunger, der falder over en fantastisk hemmelighed. Den er meget gammel og meget værdifuld. Verdens konge viser vejen til samme mønster. Vi skal finde den skat. Er jeg sikker på, at der ikke er nogen, der har fulgt efter? Alfa! Det trækker op til kuning, og vi er nødt til at krydse i vejen! Skud sig selv hurtigere! Vi når det! En hånd vil vise vejen. En hånd vil åbne døren. Det er ikke nogen sommerferielej, det her, hvor I bare går rundt og finder guldmønter ud på markedet. Men der er andre, der kender hemmeligheden. Det sorte broderskab. Hvad har du set? Hvem kan ungerne stole på? Så kan han lære det. Vi får brug for et spor, og vi har brug for det snart. Job. Et kapløb med tiden. Den dør på middelalderen. Blokbrøster er også på banen efter ham. Et hæsblæsende eventyr. Med hemmelige ordner, skjulte rum og mystiske beskeder. Hver gang hun så en slange, så sagde hun, djævlen peger på nykker. Rundkæden. Det skal bryde koderne for at finde frem til skatten. Jeg har 30 sekunder til at finde ud af det. Hvem er hvem? Jeg er med dig. Det er jeg også. Også mig. Følg børnene i deres kamp for at løse en 1000 år gammel gåde. Tempelriddernes skat kommer her i biografen.